WHO har fastslået, at op imod 1 milliard mennesker kan få en høreskade, fordi vi for eksempel skrubber højt op for dem her. Velkommen til Ekkolisten. I dag har jeg taget 3 historier med, som er på Ekkolisten i denne uge. Vi skal se på, hvorfor der er flere og flere diagnoser, der bliver givet til unge. Der sker noget inde på de sociale medier, som har skræmt mig lidt egentlig. Så skal vi til Lollands Coachella. Altså Døllefjelde Musemarked. Alle kan vinde her. Og så skal vi finde ud af, hvordan vi kan blive generation ikke så slem høreskade. Ekkolisten er jo programmet, hvor vi hver uge kigger på de 3 bedste historier fra TV2 Ekko og dykker lidt længere ned i dem. Lad os komme i gang. Den første video på listen handler om hørelse. For ja, vi har fået et nyt prædikat. Nu hedder vi nemlig generation høreskade. En ny undersøgelse af WHO viser, at op imod 1 milliard unge i alderen 12-34 år er i farezonen for at få en høreskade. Og det er på grund af det lydforbrug, vi har. For eksempel, at vi altid har musik i ørerne. Og hvis man så arbejder et sted, for eksempel på en natklub, hvor der er et højt støjniveau, så er man selvfølgelig endnu mere udsat. Prøv at se her i første video på Ekkolisten. Det, at jeg muligvis skal have høreapparat inden for de næste 10 år, det synes jeg er skræmmende. Oh my God. De fleste de kender den der følelse af at stå og råbe hen over en bardisk for at overdøve larmen på musikken. Oh my God. Og hvis man så er bartender og står i den larm konstant, så er der faktisk ret stor risiko for, at man får smadret sin hørelse. Oh hey Thomas. Hej. Skal vi gå over for tjekket? Vi kan jo kun få et svar, kan man sige. Jeg har stået bag baren i over 1 år, som er et miljø, hvor der er utrolig meget larm. Jeg oplever, at min hørelse er blevet meget, meget værre. Du skal tage plads i en god stol her. Jeg har aldrig fået det tjekket, fordi at det har ikke været noget, jeg har gået op i. Når man står i det, og man lige startede, og man har det sjovt, og fester farver og nye mennesker, så tænker man ikke over det. Men nu her mange år efter, hvor skaden er sket, der er det jo et kæmpe problem. På danske arbejdspladser, der må det vedvarende støjniveau ikke overstige 85 decibel. Og hvis det gør, så skal arbejdsgiverne udstyre medarbejderne med en form for høreværn. Men overholder barne og klubberne egentlig det? tror jeg, den sidste var. Jeg har aldrig nogensinde blevet tilbudt en eller anden form for høreværn. Jeg har aldrig nogensinde tænkt over, at jeg skulle passe på min hørelse, fordi at, igen, jeg er ikke blevet informeret om, at det kan skade. Alt, hvad man foretager sig i ens liv, er ens eget ansvar. Men er du ikke klar over det? Har du ikke viden inden for de forskellige områder? Jamen, så tænker man ikke over det. Ja, så har du været til høreprøve. Ja. Og du har jo noget nedsat hørelse. Nå, det mistænkte du nok ja. Også. Ja, jeg havde en anelse. Fremtiden med din hørelse her er jo det, at den bliver nok ikke bedre. Og alt andet lige, så bliver det nok værre. Og høreapparat, du behøver det ikke nødvendigvis lige nu, men det kan godt, at du kommer nok til at skulle anvende det om måske 10 år eller et eller andet, når du er sådan blevet lidt lille smule ældre, ikke? Ja. Jeg vidste, der var noget, ikke, men jeg vidste ikke, at det var så meget. Det, at jeg muligvis skal have høreapparat inden for de næste 10 år, det synes jeg er skræmmende. Jeg kan godt mærke, at det knurrer lidt i maven over, at det faktisk er så slemt. Ja. Det tænkte jeg altså ikke over i starten af altså 18-20 års alderen. Hvis jeg er ramt, så er der mange andre, der har ramt også. Ikke? Det tror jeg også, det er. Da jeg startede, var der ikke nogen, der gjorde opmærksom på det. Nu er der blevet taget hul på bylden. Restauratørerne skal begynde med at tænke over, hvad man kan gøre, og hvad man kan proppe ørerne for at gøre det bedre. Udover den støj, man er udsat for i byen, særligt som bartender, ligesom Thomas i videoen, så er de her altså også med til at sætte vores hørelse i fare. Hold kæft, de er egentlig ulækre. WHO peger nemlig på, at høretelefoner er en del af vores farlige lyttevaner, altså de lyttevaner, der skader vores ører. Fordi når man hører for høj lyd for længe, så belaster det ørets femmerhår. De sidder inde i det indre øre og sender lyd ind til hjernen. Og de her femmerhår, de kan knække, og de kan ikke genoprettes, og det er så der, man får en høreskade. Jeg forlader ikke min lejlighed uden dem her, så vi gik ud for at spørge nogle af jer, om I tænker over, om I hører for høj musik i jeres høretelefoner. Undskyld. Det er jo der ikke nogen, der kan høre en skid. Undskyld, må jeg spørge dig om noget? Ej, det er stoppet.
Tænker du nogensinde over, hvor højt du musik du hører i din earphones? Ikke så meget, nej. Det må jeg nok indrømme. Ja, det gør jeg. Det gør du? Ja. Det gør jeg. Men nogle gange får man jo sådan en notifikation, hvis man siger, det er for højt, for eksempel, ikke? Så skruer lige lidt en tak ned i forhold til en tak højere. Ja. Lige nu er den skruet helt op på fuld, så jeg kan ikke høre noget overhovedet. Hvis du kunne redde din hørelse, kunne du så finde på at stoppe med at høre musik i in-ears? Jo, det kunne jeg måske godt i en eller anden grad. Aldrig nogensinde. Men så må man bare skrue lidt mere ned, ikke? Selvom man ikke gør det. Men så kan man sige på tv, at man skruer ned. Mor, jeg skal nok skrue ned. Det var lige nøjagtigt det, vi havde brug for. Ja. En af de mest kendte høreskader er tinnitus, som er den her ringen eller susen for ørerne. Og ifølge Sundhedsstyrelsen, så er tinnitus et voksende problem blandt danske unge. Det var meget bedre. Vi er jo vilde med at have noget i ørerne, men kunne man måske gøre det på en måde, så man ikke får en høreskade på sigt? Det hjælper Tue fra Høreforeningen også med. Det første råd, det er at skrue ned for lydstyrken. En del unge, de hører lyd på 100 decibel, og det kan ørerne kun tåle i et kvarter om dagen. Men skruer man ned til 85 decibel, så kan man faktisk tåle det i 8 timer. Råd nummer 2. Undgå max lydstyrker og følg din telefons anbefaling. Mange telefoner de advarer, når man kommer over en vis lydstyrke. Hvis du følger den, så er I på den sikre side. Råd nummer 3. Hør ikke i høretelefoner i mange timer. Ligesom din krop har brug for at sove, så har dine ører også brug for hvile for at mindske risikoen for høreskader. Det fjerde råd. Hør lyd fra højtaler i stedet. Hvis du bruger højtaler i stedet for, så er lyden ikke direkte i ørerne og kan virke mindre belastende på ørerne. Det femte råd er at bruge høretelefoner med støjreduktion. Det giver ikke en direkte effekt, men i støjende omgivelser kan det mindske den støj, og man derfor ikke behøver at skrue lige så højt op. Jeg føler, at mange i min omgangskreds har fået angst, er i gang med at blive udredt eller har fået en diagnose efter mange år. Og nogle gange tænker jeg, om det bare er et spørgsmål om tid, før sådan noget rammer mig. Sådan hænger det jo ikke rigtig sammen. Men der er flere unge i Danmark end nogensinde før, der har en diagnose. Så min observation er ikke helt off. Det er den historie, der er nummer 2 på Ekkolisten. Lad os dykke ned i den. Prøv at se på den her graf. Den viser antallet af 18-25-årige, som har ADHD, angst, depression, spiseforstyrrelse eller OCD. I 2015 der var det tal 38.000, men i år der er det steget til 55.000, altså 17.000 flere. Og det er både godt og skidt, det mener i hvert fald ham her, Per Nørre Jensen, speciallæge og PhD i psykiatrien. Godt, fordi så er der flere, der får hjælp. Mindre er godt, fordi at det kan være et tegn på, at vi overdiagnostiserer, det vil sige uddeler for mange diagnoser. Det samme mener hende her, Nela Maria Sris. Hun er bange for, at der er for mange unge, der får diagnoser, selvom de ikke er syge nok. Måske har du også set videoer som dem her før. Here are 5 signs you may have ADHD. High functioning anxiety. Symptom of OCD. Depression. De er i hvert fald over det hele i mit feed, og jeg har da også tænkt på, hvilke bokse jeg kunne krydse af. Det kan også være, at du har hørt nogle af dine venner sige, jeg får OCD, hvis tingene står skævt, eller jeg får angst af min opgave, der skal afleveres i morgen. Og de her vendinger og den der slags videoer, de er altså problematiske. Det mener en psykolog i hvert fald. Hvad er det, du ser, der sker med unge og diagnoser? Jeg ser en tendens til, at man går ind og selvdiagnostiserer noget mere, end jeg tror, man generelt har gjort tidligere. Så ser de, at de her symptomer kan jeg genkende i mig selv, og så begynder der stille og roligt for nogens vedkommende at ske en type identifikation, som er ret usund, særligt hvis det ikke er en klinisk stillet diagnose, end forstillet i psykiatrien. Og hvor er det, at vi møder sådan det her sprog om diagnoser og sprog om symptomer? Der sker noget inde på de sociale medier, som har skræmt mig lidt egentlig. Jeg har også en TikTok-profil, hvor jeg har oplevet, at der er meget, meget stor efterspørgsel på at lave videoer om diagnoser. Hvad er et angstanfald? Det er et spørgsmål, jeg har fået stillet fra faktisk flere af jer derude. Hvor de unge tagger hinanden og passer det her symptombillede ikke på dig og sådan noget. Men er det fordi, at man har et behov for sådan noget, at sætte sig selv i en kasse for at forstå sig selv, eller hvor tror du, det der behov kommer fra? Der er jo en stigende mistrivsel blandt unge. Selvfølgelig, når man mistrives, har man jo behov for at forstå, hvad er det, der ligesom sker med mig. Og der kan jo, hvad kan man sige, være en eller anden form for lettelse ved, at det er en klinisk, objektiv diagnose, så at sige. Det bliver sådan et label, man kan sætte på sig selv, så verden ligesom kan anerkende og sige, okay, jamen jeg forstår godt, at du ikke kan gå til eksamen, for du lider jo af social angst, ikke? I stedet for at skulle forklare hele verden, hvordan man egentlig har det. Men er det ikke også en god ting, at vi er blevet bedre til at sætte ord på, hvordan vi har det? Jo, men det er bare ikke de rigtige ord, og det er jo det, der er problematisk ved det. Jeg synes ikke, at svaret er modsvaret på selvdiagnostisering, at så skal man bare lade være med at mærke så meget efter. Det er, at
blive nuanceret, altså få sat de rigtige ord på det, der foregår ind i en selv. Hvad hvis man selv går rundt med bekymringen om, at man har en diagnose, eller man synes, at man har alle symptomerne på en diagnose? Hvad kunne du råde en til? Så skal man gå den officielle vej, så skal man gå til sin egen læge, og så vil lægen derudfra afgøre, om hvorvidt vedkommende vil sende en i udredningsforløb i psykiatrien, hvor man så vil gå mere i dybden med de her symptomer. Så det vil jeg til hver en tid anbefale, end at man selv diagnostiserer. Sæsonen for krammermarkeder er skudt i gang, og en af de helt store spillere på det område, det er Døllefjelde Mussemarked på Lolland. Og så slog Dølle, som det bliver kaldt, i år salgsrekord på over 10 millioner kroner. Louise, du er jo kommet på Døllefjelde Musse hele livet. Hvad er der fedt ved det? Det fede ved det er, at vi er så mange forskellige mennesker. Vi kommer fra alle sociale lag. Altså alle snakker med alle. Så det er jo både ældre fra min forældres generation og min generation, der står og hører Jamilian eller Faustix klokken 30 om natten. Og det synes jeg bare er for vildt, at vi alle sammen står med en passer. Ja. Hvordan kan det være, at du er kommet der helt fra barnsben af? Og så? Det er min mor og morfar, de bor lige ved siden af. Og markedet har jo været der siden 1980. Og så min mor, hun er også vokset op med det. Så det er sådan en tradition, at vi skal på markedet. Du kommer fra nærområdet omkring markedet. Hvad giver det jer at have Døllefjelde Mussemarked? Det giver vores store fællesskab. Det fællesskab, der er allervigtigst for Lolland Falster. Men også fordi man går ind med, altså man går ind og ved, at det, du lægger penge til, det går også til et godt formål. Fordi alt overskud fra markedet, det går til de lokale foreninger og alting nede på Lolland. Hvor meget fylder fest og bajer og sådan noget? Det fylder en del. Det er jo ikke, fordi man ser ned på folk, der ikke tager en øl, men det er klart, at festen er lige en tand federe, hvis man lige har fået en dej i en bolse. Fedt. Hvad vil du sige til folk, der aldrig har været der? De skal tage dig ned og prøve at opleve det. Og er man herre, skal man bestille en billet til herrefrokost. Er man dame, skal man bestille en billet til damefrokost. Det er modtaget. Det ser også grinerne ud. Døllefjelde Mussemarked er historisk set altid begyndt på Stor Bededag. Men siden vi har holdt vores sidste fridag på Stor Bededag, så skal døllegæsterne altså også til at lave om på den tradition. Derfor tog min kollega Carl Johan til Dølle på Lolland for at se, hvordan de forholder sig til fremtiden. Altså, det er helt klart meget større, end jeg lige havde regnet med. Stærkt! Det ikoniske marked har siden 1980 været en fast del af Stor Bededagsferien. Så hvad tænker folk om afskaffelsen af Store Bededag som en helligdag? Og hvordan er stemningen egentlig? Hold op, der er mange mennesker. Hvad tænker du om afskaffelsen af Store Bededag? Det er noget fucking lort. Ja? Ja, det er lort. Det er lort? Ja, jeg synes, det er lidt sørgeligt. Hvad tænker I ellers? Altså, er det bare nederen, eller hvordan? Ja, det er bare nederen. Hold op, der er gang i den her. Store Bededag vil for evigt være for mig ligesom påske, jul, pinse. Jeg synes jo, det er rigtig ærgerligt, at man lige valgte Store Bededag, når vi på Lolland Falster har Døllefjeldemarked med over 100.000 deltagere. Jeg synes, at det er noget øv. Noget rigtig øv. Men det er jo... Altså, dit parti har jo også været lidt med til at få det igennem, ikke? Jeg har ikke været lidt med til det. De har været meget med til det, desværre. Ikke? Når man tænker på, at det skulle være en arbejderregering, vi har fået, så er det sgu ikke meget arbejde, de tænker på. Vi arbejder helt tiden. Altså, 365 dage om året. På det her år, der er traktortræk. Vi er hen og påvirker den skade. Jeg tror ikke, jeg forstår sådan en hype omkring det. Er du tit her på Døllefjelde Musse? En gang i hver år, ja. Ja, ja. Det er det ikke også kun et år? Jo, det er det jo. Ja, ja, der er jo ikke flere, jo. Nej. Skal du have sådan et par? Det virker som om, man kan få det hele opladet. Og så er der bare splatterpistoler for den helt store guldmedalje. Har du nogle gode råd? Nu har jeg aldrig været her før. Til hvad? Til hvordan man har det fedt på Døllefjelde Musse. Drik. Drik. Har du fået en døllepølle? Jeg har ikke fået en døllepølle. Du skal have en døllepølle. Først og fremmest skal man have døllepølsen. Nej, hernede at have sin døllepølse, altså det skal man jo. Ja. Altså. Den har hørt meget om den her døllepølse. Ja. Hvad er det med den? Ja, den er bare stor jo. Altså ikke noget krænkes eller noget, jo, men nej, det er bare en stor pølse, og det må man ikke tage hjem uden man har fået den. Den er legendarisk. Smager fantastisk. Ja. Altså. Skal du se? Perfekt. Tak skal du. Velkommen. Må jeg bare høre, altså sådan, hvad er det specielt ved det? Det er jo størrelsen i den. Er det muligt, at jeg også kan få en fadøl, tror jeg? Ja, selvfølgelig. Jeg første bid. Altså en god pølse. Kan du prøve at sætte ord på, hvad er Døllefjelde Mussemarked? Det er jo tradition, det er jo værdier, altså, jeg har jo været hernede, siden jeg har været lille knægt jo. Jamen, det er jo bare sammenhold. Jeg er sgu bare her for at drikke, altså, om det var en helligdag eller ej, ja. Tror du, det kommer til at have nogen betydning for Døllefjelde Mussemarked her? Det tror jeg ikke.
Hyggen er der stadigvæk. Selvom de fjerner store bededag, så tror jeg ikke, at de får døllet til at stoppe med at holde deres marked her. Jeg ved ikke, om det kommer til at have en stor betydning. Det må vi jo se næste år. Men det bliver nok ikke det samme. Vi sælger merchandise for vores fodboldklub, Nykøbing FC. Ja, det går nok lidt over salget til næste år. Det går over hele festen, ja. Og det er synd. Ikke? Hvad laver du? Lige nu sidder jeg i en massagestol. Kommer alligevel, så det gør ikke sådan nogen forskel. Så Døllefjæl består? Dølle består. Godt. Så kommer der nogle andre. Bidedag, men I kan ikke kvæle Dølle. Sådan. Sådan. Vi håber det bedste for Døllefjæl Muse. Skal vi skåle på det? Det gør vi. Skål. Nå, skål. Skål. Rigtig god weekend. En lille måde. Det var de tre historier, vi havde på Ekkolisten i det her program. Skriv endelig til os, hvis der er noget, du gerne vil have svar på. Indtil da, god weekend, og jeg glæder mig til, vi ses næste gang.